Det er som regel sådan, at når jeg starter med et værk, så giver det rigtig mange idéer og inspirationer til nye værker. Ofte så det med at have nogle former, nogle afstøbninger, gør det lidt nemmere ligesom at skabe noget nyt lidt hurtigere, og ikke at være så forsigtig med tingene, som jeg har været i den anden. Især når det handler om noget, der er sådan personligt omkring en, nogle personlige tanker, så kan jeg godt have det lidt svært ved at skære for meget i det, eller være bange for, at det går i stykker. Der er nogle ting, som har en større betydning, end andre har. Altså, man kan ikke blive ved og blive ved. De blev faktisk først helt færdige, efter at de landede på de her gipsafstøbninger. Og begge gipsafstøbninger er lavet ude fra Hvide Sande. Der, hvor ideen i sin tid, for flere år siden efterhånden, opstod. Så har jeg været ude og tage de her gipsafstøbninger af området, og har placeret dem på støbningerne for ligesom at repræsentere, jamen nu er bølgerne skyllet op på land. Den her hører med. Det er en treenighed. Første halvtuse, kan man sige. Altså det er de små, de spæde første gipstryk eller lertryk i gipsafstøbningerne.